Der vil ikke andet end de der hvidvin, der skal være på køl, vel? Så det er bare, jeg tænker, om jeg skal begynde at lige smide lidt, bare lige nogle øl og vand ind. Jamen det kan du sagtens, altså det er kun hvidvin, der skal. Jeg sætte bare dem alle sammen på ind, ikke? Ja. Men det er kun hvidvin. Ja. Viggo, kom. Viggo, Viggo, kom hen, mor. Ja, hvad det? Nej, du sagde ikke vise noget. Jeg fik en vis. Jeg fik en vis. Ja, han leger. Det er så sjovt. Okay, so you need to get a dog. Yeah. We need to get a big place first, though. Yeah. You got the food? Yeah. You want a dog? Hey, go. Okay, go home. Yeah, it. Thank you.